Isak, din eneste søn, ham du elsker, og begiv dig til Moria-landet. Der skal du bringe ham som brændoffer på det bjerg, jeg giver dig besked om. Ja, vel, min herre Gud. Vi skal ud og ofre til Gud på et bjerg, der ligger langt herfra. Så hvis du tager brændet og kniven, og så kom, fordi jeg er en gammel mand, jeg kan ikke holde til at slæbe på tingene længere. Ja, således gik de efter Guds ordre. De var nu ankommet til bjerget, hvor Gud havde bedt Abraham om at ofre Isak. Så nu bygger jeg lige alderet til offringen, ikke? Men far, hvor langt er det? Jamen, så det ved du hvad, min søn? Kan du ikke lige lægge dig herop? Jo, far. Okay, og så? Stop! Er Gud din herre? Jeg er stolt af dig, Abraham. Du adlyder mig, og det skal du belønnes for. Din søn skal du ej ofre. Jeg giver dig i stedet dette vederlag. Åh Gud, min herre, jeg takker dig ned for alderet, min søn. Og lad os stedet op for dette navn til den barmhjertige Gud. Og så